Velkommen til Debat Lounge på TV1. Mit navn er Trine Bøgh. I dag skal vi have en afslappet debat om, hvor staten skal gribe ind og hjælpe socialt udsatte, samt hvorvidt staten skal bekæmpe negativ social arv. Denne debat sender vi i kølvandet på Yahya Hassans nylige optræden i Vollsmose. Klar i sofaen sidder Det Frie Partis undervisningsordfører Anne Mette Mikkelsen og Fællesskabspartiets formand Søs Anker. Velkommen i studiet. Velkommen i studiet til jer begge to. Lad os springe direkte ud i det med en undersøgelse foretaget af Ministeriet for Børn og Undervisning, som blev foretaget i 2012. Undersøgelsen den viste, at kun 6% af de danske folkeskoleelever var i stand til at bryde ud af deres sociale arv. Og hvis vi sammenligner os med Finland, som vi jo ofte sammenligner os med i andre sammenhænge, er deres procentandel på hele 11,4%, hvilket er meget højere end vores. Søs Anker, hvorfor tror du, det forholder sig sådan her? Jeg synes ikke, at vi skal fokusere på selve procenten, og vi skal især ikke sammenligne os med andre lande. For der er mange forskellige faktorer, der spiller ind i det her opgør. I stedet synes jeg, at vi skal fokusere på menneskene, altså på et enkelt menneske, og hvordan vedkommende bryder med sin sociale arv, eller sin negative sociale arv, og hvordan vi kan hjælpe dem. Og når vi starter der, så tror jeg, at derfra, så skal procenterne nok stige. Men er det ikke for uroligende, at et land som Tjekkiet og Slovakiet har samme procentandel, som vi har i Danmark, til trods for, at de ikke er et velfærdssamfund, som vi er? Som sagt, så synes jeg ikke, at vi skal sammenligne os med andre lande. Du sagde jo også, at vi er et rigtig velfungerende samfund her i Danmark. Og derfor synes jeg ikke, at det spiller en stor rolle. Vi ligger lidt lavt på listen over mønsterbrydere i OECD-lande. Vi arbejder dog rigtig hårdt på at få hjælp til børn og unge, der så kan bryde med den negative sociale arv. Og som sagt, som jeg sagde tidligere, så tror jeg virkelig, at procenterne vil stige derfra. Anne Mette Mikkelsen, hvorfor tror du, at vores procentandel er så markant lavere, end den er i andre OECD-lande? Barrieren for, at vi kan få øget antallet af mønsterbrydere i Danmark, er vores alt for sløse grundskole. Hvis vi sammenligner os i forhold til Finland, så kan vi konstatere, at deres grundskole er meget mere håndfast, end den vi finder i dagens Danmark. Og vi mener her i Det Frie Parti, at vi skal ligesom have øget det her antal af mønsterbrydere, og vi har alle ressourcerne. Må jeg lige afbryde dig her? Hvad er det for nogle ressourcer, du refererer til? Vi har allerede, for børn er helt små, har vi nogle meget veluddannede pædagoger, som der skal kunne hjælpe børnene med ligesom at bruge den her. Jeg mener personligt, at de skal lære at sætte bedre, finde børnenes kompetencer endnu tidligere, så de ligesom kan få hjælp med at udvikle dem. Og i Danmark har vi altså et gratis uddannelsessystem, så alle unge har alle chancer for at bryde deres negative sociale arv. Søs Anker, mener du også, at folkeskolen skal forbedres og muligvis have en mere håndfast undervisning, ligesom de gør det i Finland? Nej, det synes jeg ikke generelt. Folkeskolen er hovedsageligt til at give børnene grundlæggende viden, men også til at motivere dem til at tage en ungdomsuddannelse. Altså derfor synes jeg ikke, at hårde metoder vil hjælpe dem med det. Børnene har brug for et frit og positivt læringsmiljø, hvor de har lyst til at gå videre med en ungdomsuddannelse. Derfor synes jeg ikke, at tårnhøje og urealistiske forventninger vil hjælpe dem, og heller ikke, at de tynges ned af karakterer. Karakterer er ikke for at tynge ned. De er for at vise. Det er egentlig, at de ved, hvor de står henne, og motivere dem til at blive bedre. Nu vil jeg lige stoppe debatten et øjeblik, fordi jeg synes, vi skal tilbage på sporet. Social arv, som vi er kommet her til Debat Lounge i dag for at diskutere. I stedet for at diskutere folkeskolens nuværende pointsystemer. Søs Anker, i 2012 brugte de i 14,6 milliarder kroner på blandt andet døgnanbringelser af børn og forebyggende tiltag til børn og unge med særlige behov. Mens der forventes i 2013 at bruges 458 millioner kroner mindre. Hvorfor har I valgt at skære så meget ned på et stort område, som rigtig mange børn er dybt afhængige af? Det kan lige siges, at vi også har skruet ned på andre måder, og det er meget enkelt. Vi følte simpelthen bare, at der var større og mere akutte problemer, vi blev nødt til at tage os af.
Men er det ikke et akut problem? Jo, helt bestemt, men vi følte, at der var større problemer, der kom i første række. Og vi blev nødt til at tage en beslutning som regering, at simpelthen fokusere på nogle andre problemer, der ligesom har større indflydelse på en stor del af befolkningen. Anne-Mette Mikkelsen, synes du, at det er okay at lave nedskæringer på sådan et vigtigt område? Nej, det synes jeg er dels ikke, fordi i Danmark har vi brug for flere succesfulde historie- og mønsterbrydere. Ja, og flere succesfulde historier om mønsterbrydere, det håber man på at få ved den røde bloks folkeskolereform. Kan du fortælle lidt om jeres tanker bag den reform? Ja, her i regeringen har vi jo udtænkt en ny skolereform, og det er simpelthen for at nedsætte uligheden ved at give alle elever mulighed for at lave lektier på skolen, og derfor er der ikke nogen, der har større eller flere ressourcer end andre. Og det vil også bidrage til sandsynlighed for, at der er flere unge børn, der vil bryde med deres sociale arv. Men er der ingen negative aspekter ved jeres omfattende skolereform? Vi ser reformen som den optimale skolegang, og også statens bidrag til bekæmpelse af den negative sociale arv ved at give alle de samme muligheder, ressourcer og for at give alle de samme forudsætninger uanset deres baggrund. Anne-Mette Mikkelsen, hvad siger du til venstrefløjens meget omfattende reform? Til det synes jeg faktisk, den hindrer bruddet på social arv for børnene. Fordi de får simpelthen ikke chance for at møde børn med anden social arv og børn, der kommer fra andre miljøer, fordi de ikke får chance for at møde børn uden for skolen. De har ikke tid til at gå i fritidsklubber nu. Og til sidst vil eliten også forsvinde, fordi børnene, som jeg sagde før, de har ikke tid til at gå i fritidsklubber, de har ikke tid til at specialisere sig i en speciel sportsgren. Nogle børn kommer fra for eksempel et akademisk hjem, hvor de kan få rigtig meget hjælp med lektierne derhjemme og få den her ekstra viden. Og det er der ikke chance for mere, når børn de skal lave lektierne over i skolen. Ja, tusind tak. Her til sidst vil jeg gerne lige for at afrunde debatten høre jeres bud meget kort på, hvor stor en andel har staten for at forhindre negativ social arv, og hvornår skal staten sætte ind? Hvis du starter. Vi her fra Det Frie Parti mener, at allerede fra da børnene er helt små, fra vuggestue skal pædagogerne simpelthen se, hvilke kompetencer har det her barn, og udnytte dem. Så vi mener, at sprogtest for allerede 3 år lyder som en meget god idé. Vi mener så her i Fællesskabets Parti, at ved hjælp af skolereformen vil der så også komme mange flere muligheder og ressourcer for, altså sådan, der vil komme lighed. Så alle har de samme muligheder og ressourcer, og derved vil der så også komme bekæmpelse af negativ social arv. Mange tak til jer begge to, fordi I ville være med her i dag. Det var alt, hvad vi havde fra Debat Lounge i dag. Vi fik sammenlignet Danmarks antal mønsterbrydere med andre OECD-landes. Derudover fik vi set på den nuværende regerings forandringer og snakket med de to partier om, hvordan de ser bekæmpelse af negativ social arv. Det var alt, hvad vi havde fra Debat Lounge i dag med Anne-Mette Hansen fra Det Frie Parti og Søs Anker fra Fællesskabspartiet. Mit navn er Trine Bøgh. På gensyn.